I køleskabet, der skal man lige tage den her, og man skal bare skrue op på 3. Og når man forlader huset igen, så kan man lige lade det få til at stå åben med lige og hænge et viskestykke der. Køkkenbordpladen, den er lidt sart i det, så der skal man aldrig have vand liggende på, og en rødvinsflaske er dødens pølse. Vi prøver at give den lidt olie en gang imellem, men i det store hele, så er den altså rigtig sart, så man skal sørge for at tørre den godt af hele tiden. Hvis man ikke kan finde rengøringsmidlerne og opvasketaps, så er det fordi, de gemmer sig hernede bagved. Der er ikke noget tv-signal til tv'et, så hvis man gerne vil se tv, så må man bruge en Chromecast eller forbinde med sin PC via HDMI. Og herover der ligger gæstebogen, og hvis man har været glad for at være her, så må man rigtig gerne lige skrive en lille smule. Hvis man synes, der lugter lidt underligt herover i hjørnet, så er det fordi, her er dækslet til septiktanken. Det skal man ikke tage sig af. Det er bedre, det lugter her, end inde i huset. Man tænder og slukker for strømmen her. Og tænder og slukker for vandet her. Hvis man drejer den her hane op, sådan, så er der lukket for vandet til huset. Så åbner igen her. Og det her er noget, der skal gøres før, at man tænder for vandvarmeren om vinteren. Altid slukke igen her, før man forlader sommerhuset.